Hallo alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave en ny video, fordi at jeg har lige været i USA. Så yes, jeg tænker egentlig bare, at vi skal gå i gang med den her video. Jeg håber, at I vil kigge med. Okay, så den første butik, det er, jeg tager dem i sådan en rækkefølge. Jeg tager dem bare lige sådan, som der er her i poserne. Den første butik, jeg er inde i, det er Justice. Det er en amerikansk girls butik noget, som den er mega god. Jeg elsker den. Men den første ting, det er sådan en hættetrøje. Hvad kalder man det? Sådan en slap af trøje, noget hættetrøje. Den er sådan meget, den er sådan lidt løs i det. Og så har den sådan, så står der Justice på med mega fine farver, og så så er der en hætte på, og så er det sådan meget tynd. Den er super fin. Og den matcher så til de her gymnastikbukser, og de er også mega fine, fordi jeg manglede et par sorte, sådan almindelige gymnastikbukser-agtigt. Der står også lige sådan noget regnbuefarvet herude, hvor der står Justice, så yes, de matcher lige lidt. Der var ikke nogen i min størrelse. Der var der den her. Den var der også i sort, men der var ikke nogen i min størrelse, så. Men de ser bare sådan ud. Helt almindelige gymnastikbukser. Yes. Så næste, det er sådan et her par shorts her. Med sådan nogle, sådan noget blonde noget på. Sådan noget blonde, jeg ved ikke lige helt, om I kan fornemme det, men de er i hvert fald super fede, synes jeg. De er sådan meget populære for tiden, så ja, jeg tænkte bare, hvorfor ikke. De var der lige på tilbud, så ja. Og så den sidste ting, jeg har, eller den næst sidste ting, jeg har derindefra, det er sådan en her bluse. Om bagpå, der er der lige sådan noget lidt, noget kryds, noget ting. Og så ser den sådan her ud, og så ude på siden står der Paris, og den har sådan en A-form, eller hvad man kan sige. Med til, altså fordi vi købte for et vist antal penge, så fik man også sådan et her sæt med, man kunne vælge i pink og i blå, og jeg vælger bare i pink. Jeg har ikke fået pakket ud endnu, så jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, men jeg tænker, at det må være en mappe, den her bagerste. Og så sådan en anden mappe, og så er der sådan nogle blyanter, og en anden mappe, og en blyantspidser. Sådan, ja. Jeg tror godt, I kan se det, så ja, det er ikke sådan noget spændende ved det. Og så også inde i Justice, så fik jeg sådan et her par sko her. De er en lille smule høje i det, ikke alt for høje, og så er der sådan nogle kondisko. Så er der sådan noget nitter ude på her, og en lynlås, og glemmer på, at det er helt vildt fede. Så var jeg selvfølgelig også inde i H&M, og det var da jeg var i Seattle, der shoppede vi ikke så meget. Der købte jeg, eller fik jeg sådan et her par sko, fordi jeg manglede på fine sko, men nu har jeg så fundet ud af, at ballerinaer, de slet ikke passer til min fod. Altså, jeg har haft et par ballerinaer før, eller sådan, de passer overhovedet ikke til min fod. Altså, det er helt godnat. Og så købte jeg også, eller fik jeg også sådan et her par højhælersko. De passer helt vildt godt til min fod, dem her. De sidder bare super godt. Ja. Så jeg er noget, der hedder... jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Det hedder et eller andet J-Pieces noget. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det er i hvert fald en butik, der har en helt masse billigt tøj på udsalg og alt sådan noget. Så derfor så fik vi købt sådan et her par, boyfriend jeans eller sådan noget, med huller i, fordi at det manglede jeg bare lige et par cowboy bukser og et i sådan lidt lysere farve her. Jeg synes i hvert fald bare, at de er mega fede. Og de er ikke højtalje eller noget, det er bare sådan almindelige boyfriend jeans med huller i. De er super nice. Så var jeg også inde i Walmart, og der fik jeg købt nogle strømper. De ser sådan her ud. Der er lige sådan en
kanin på, et eller andet noget. Og så er der sådan en løve på den her, og så er det bare nogle lyserøde nogle, og sådan, ja, en hel masse strømper. Og så også sådan nogle her strømper her, der er flere farver, det er bare nogle af dem, der er til vask. Der er også et par grønt her, og sådan nogle lille af der. Men ja, så også nogle her strømper, jeg synes de er mega fede. Og så købte jeg også en sådan en her nejlak her, fordi at, ja, prøv lige at se dem her. Det er mega grimt, det er sådan noget, jeg lige har på neglene, så fordi du kan se den der finger, det er helt væk. Så jeg skulle lige have en nejlak til at dække det. Nu må vi se, om det virker, men det ved jeg så ikke, om det gør. Så den næste butik, det er vist Victoria's Secret. Der fik vi sådan en min mor var derinde en gang, hvor hun købte sådan noget tøj til sig eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt, hvad hun købte. Lipgloss, alt muligt. Så fik hun sådan en gratis taske lige herovre, og så sådan en lille en her. Og så ville jeg også gerne have den. Så derfor så gik vi ind, og så købte vi noget. Hvis det var for over $85, tror jeg, så fik man så en gratis taske. Så vi købte for $85, for jeg kunne få en taske. Ja. Men der er sådan en her lille en her, og så viser jeg lige, hvad jeg fik. Derinde. Der er sådan en her, jeg tror vist ikke det er min eller andet. Det er sådan en her, jeg tror vist nok I kender dem fra Victoria's Secret. Den hedder Color Shine Gloss, og så et eller andet skrådstrift, noget jeg ikke kan læse. Ja, den er sådan gul heroppe, og så går den sådan, det ved jeg ikke rigtig, hvad det skal til for. Ja. Jeg elsker dem her, de er super gode. I love them. Og så er der dem her, det er en lipstick, der står Sheer Gloss, og så er den med vanilje, tror jeg. Ja, dem her, det er sådan nogle, der bliver på læberne i rigtig lang tid. Den er der også i sådan gennemsigtig rød, kan man sige det. Men det er i hvert fald to super fede nogen. Og så koster det kun $10, så yes, det er jo mega nice. Og så er den samme, det er sådan en lipstick noget. Den her, det putter man bare på læberne, og det her, det er sådan en lipstick, hvis man kan sige det sådan. Og ja, det er også sådan en Color Shine med, så der er sådan noget glimmer i noget. Også super fin, og så er der sådan en her, det hedder, jeg ved ikke hvad det hedder, et eller andet. Den er, jeg har ikke prøvet den, jeg ved ikke rigtig lige helt hvad det er, men det er sådan noget, så læbpomaden burde blive i længere tid, tror jeg. Ja, det er det vist nok. Det er super nice. Så prøv at se den her taske, den er mega stor. Laver lige sådan, ja, der er sådan et rum her. Mega fedt, og så er det bare sådan en kæmpe taskerum, altså du kan bruge den til everything. Og så er der sådan et lille lynlås her. Det kan I sgu godt se. Men den er super fed. Jeg brugte den i lufthavnen, tror jeg, hvis nok det gør, ja. Så ja, det er mega fedt, hvis du bare skal hjem til en veninde og overnatte eller sådan, så kan du lige have dit nattøj og tandbørste og hvad man nu skal bruge. Og så var den her så med, altså den lå nede i her, ja. Okay, så går vi direkte til Forever 21. Jeg var derinde i 2 omgange, men anden omgang, der købte jeg sådan en her blå skjorte. Ikke super billig, men altså, hvor det var. Den er mørkeblå, ja. Og jo, jeg tror hvis den kostede $17 eller sådan noget. Jeg ser ikke priser på det, for jeg kan sgu ikke huske sådan noget. Det husker jeg ikke. Men ja, den er mega fed, fordi at sådan en skjorte kunne jeg bare lige bruge. Super. Og så købte jeg sådan en bluse derinde, men den kan lige se et billede ind af her. Yes. Og så var vi inde i en eller anden gift shop, som var en eller anden sådan Disney butik, sådan noget, der lå lige ved siden af vores hotel.
ja, så der har de en hel masse mega fede ting. Men jo, de har faktisk mange fine ting, synes jeg. Med, der var alt muligt sådan, der var Mickey Mouse på alting. I forstår, hvad jeg mener. Det var sådan noget, hvad hedder det? Ja. Det var sådan noget, ja, sådan noget alle mulige bluser med Mickey Mouse og jeg ved ikke hvad. Så det her var en hel masse forskellige blandet tøj. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det her. Det er super dårligt. Nå. Jeg fik i hvert fald, fordi at vi skulle købe en gave med hjem til min kusine. Så vi købte noget ens tøj, fordi why not? Det er sådan en hættetrøje noget. Den er mega fed grå. Og så står der sådan love pink på. I sådan en skrigende pink her. Og ja, den er sådan lidt tynd hættetrøje at være. Men ja, den er sgu fed. Med den, der hørte der jo også sådan en her trøje. Vi købte også sådan en her trøje. Den er meget tynd. Hallo. Der står Orlando, Florida på, fordi at jeg var som sagt i Orlando, hvis jeg ikke har sagt det, og i Seattle, i Washington, hvis I ikke vidste det. Men den er i hvert fald super flot. Og så bagpå, så er der sådan huller hele vejen ned. Det er så nice. Og meget gennemsigtig, men altså, ja, og så passede den bare til det, fordi den begge to var lyserøde. Super. Så var jeg inde i Claire's og købe nogle mega fede ting. Jeg købte blandt andet det cover, jeg har på nu, som jeg lige kan vise et billede af her. Og så købte jeg sådan et her cover. Men jeg synes i hvert fald, det er mega fedt. For jeg kan godt lide sådan nogle gelé cover noget. Og det havde jeg bare ikke, så det tænkte jeg, hvorfor ikke. Ja, jeg synes, det er fint. Og så er det lyserødt, og det er blåt, og det er min yndlingsfarve. Så det er bare yes. Så købte jeg sådan en donut cover her, som er turkis, hvis I kan se det, og så med donuts på, og så sådan noget glitter, noget oven på donuts. Det er mega sødt, fordi at donuts, det er fint. Nej, det er godt, jeg kan godt lide donuts. Så købte jeg, eller fik dem faktisk gratis, fordi at når man købte sådan 3 ting eller sådan noget, så måtte man få 3 ting for under $6,50 gratis. Og de koster 5,5. Så ja, jeg fik dem gratis, det var det eneste der var. Det er nogle armbånd, og jeg synes faktisk, det er rigtig fede. Det står her, at de skal bruges som elastikker, men jeg bruger dem altså bare som armbånd. Jeg synes, de er helt fede. Godt, så var der også sådan nogle her handsker her. Jeg ved godt, det er ikke det pæneste i hele verden, vel? Det var det eneste, der var. Og så putter man sine fingre ind her, og så ser det bare sådan her ud. Jeg tænkte egentlig, at jeg ville bruge dem, når jeg træner, men det tror jeg ikke, man kan bruge sådan noget her nylon til. Nej. Dem er der 2 af, så ja. Og så også en ting, som jeg synes er mega cute. Det er sådan en her haj, som sidder fast i ens øre, så ligner det sådan, at den sådan bider fast i dit øre, ikke? Det er mega cute, synes jeg, så ja, det er flot. Hvad mangler vi så? Jo, vi mangler de her. Så kommer vi til de her sko, som jeg glæder mig så meget til at vise jer, fordi de er mega fede. Altså, prøv lige at se. Og altså det bedste af det hele, ikke? Det er, at du kan gøre sådan her. Du kan få lys i dem. Du kan ikke lige se det så godt, kan I det? Prøv at se. Altså, der er rødt lys i, og det er meget pænt om aftenen. Bare lige for at sige det. Og så kan du skifte farve. Så kan du få grøn og blå og grøn og blå og lilla og blå og blinke ting. Det er mega irriterende, den her. Men den er også fin, og ja. Det er mega fedt, og så er de også bare helt vildt flotte. Jeg havde ikke sådan nogle skolefarver. No shit. Og så håber jeg egentlig bare, at I synes, den her video den er fed. Ja, og så ses vi egentlig bare i vores næste video. Bye!